Nu skal vi besøge Runehaven i Nøddebohuse. Det er Finn Rasmussen, der i en årrække har arbejdet på at samle alle verdens religioner i sin egen have. Finn, hvad er det, du laver her i den her hytte? Ja, jeg har været i Nepal og set, hvordan tibetanerne ofrer i deres stupaer. Og der har jeg offret røgelse og lys, og så ringer man også med klokken for at få en god stemning frem, den rigtige stemning. Ja. Men den her hytte eller stupa, den har du selv lavet, og du har noget, du kalder for Runehaven. Hvad går det ud på? Ja, jeg har jo studeret noget religionshistorie og fundet, især i de forhistoriske religioner, at der er en mængde symboler, som udtrykker folks opfattelse af livet. Og det har jeg fundet, at det ville være spændende at sætte de symboler op i haven her, og det har jeg mulighed for. Så der er efterhånden kommet en hel del symboler, både fra Østens religioner og også fra de nordiske religioner. Okay. Og hvorfor har du egentlig gjort det? Ja, det er jo for at jeg synes, der er en livsvisdom i de her symboler. Både om naturen og om menneskelivet. Og det synes jeg er vigtigt, at de kommer frem også i vore dage. Og jeg har i hvert fald haft glæde af at skabe dem. Ja. Men det kan være, at du kan give os en lille rundvisning? Ja, vi kan gå rundt nu. Det er den indiske gud Ganesh, som har elefanthoved og menneskekrop, og han står for lykke. Ham må man godt bede om hjælp, hvis man skal begynde et nyt forhaven, og han var en af de første figurer, jeg lavede med motorsav. En af de sidste figurer, jeg lavede, det er det relief, vi ser her, og det er en kopi af et fund fra Oseberg i Norge. Altså fra midt i vikingetiden er der en grav, hvor dronning Åse er begravet. Og det er den mest righoldige grav fra vikingetiden, der findes, på grund af blandt andet de fantastiske udskæringer i træ. Og så har jeg lavet en kopi af noget af det. Det stammer fra en ligvogn, og den forenden af ligvognen. Og selve Osebergskibet har jeg også lavet en kopi af det, kan man sige. Og så ser vi en masse slanger og mærkelige dyr. Og det er ikke virkelige dyr, det betyder, at det er den åndelige verden. Det repræsenterer åndelige væsener. Det er altså i den anden verden. Det var noget, man var meget bevidst om i vikingetiden, der fyldte enormt. Ja, det er kopi af Osebergskibet, sådan som man har fundet det. Et af de bedst bevarede fra vikingetiden. Og selve kopien af gavlen her, den havde ingen farver, så jeg har tilladt mig at vælge farver. Man ved, at der var farver på alle de træudskæringer, men det er altså mit eget valg her. Nu kommer vi til det kinesiske yin-yang-symbol. Her i dammen, der er yin den ene halvdel og yang den anden halvdel. Og det symboliserer jo de to kræfter, der virker i naturen. Man kan den modtagende og den afgivende kraft. Og man kan jo sammenligne det med økologi, som er blevet så moderne, at den modtagende kraft, det er naturen, der modtager, og den afgivende kraft, det er, når vi giver eller modtager fra naturen og giver til naturen. Sådan var forestillingen altså i gamle dage. Men du har altså hele haven fyldt op med alle de her spændende symboler. Hvornår kan man komme og se det her? Ja, vi har haft haven i 15 år, Dora og mig. Men det er først de senere år, vi er begyndt at lave det til en besøgshave. Og det er så
i lørdag og søndag eftermiddag. Den er åben for besøgende i sommerperioden. Og det er gratis at komme og gå rundt og fornemme symbolerne. Så kan man også købe nogle pilefletvarer, fordi Dora, min kone, hun fletter. Og vi dyrker selv pil her i haven til at flette af. Ja, nu går jeg rundt i en meget stor kreds, som jeg kalder runekredsen her i haven. Og vi er nu kommet til øst i den her store kreds. Den illustrerer faktisk livets kredsløb. Og det kan man også måske bedre få overblik over, hvis man kigger på denne her plan. Altså hele kredsen består af alle de 24 runer, og de viser livskredsløbet for mennesket. Og det svarer også til solens daglige kredsløb. Og vi er altså kommet hertil, her er nord, og her er vi i øst, hvor solen står op. Og der er der 3 runer, som nu er stillet op her. Og det vil jeg gerne fortælle om. Der er i midten en rune, der hedder Ishu. Det er sådan, at runenavnene de blev skabt i jernalderen omkring år 150 efter Kristus. Og det sprog, man havde dengang, det findes ikke i dag. Men man kan kende nogle af navnene, for eksempel det engelske ord Ishu, der betyder at frembringe. Og det er her, der frembringes noget. Det illustreres ved runetegnet for en tråd. Og så findes der 2 sider af den her frembringelse, som er fødslen. Den ene side, den hedder Jara, og det betyder selvfølgelig år. Men det er illustreret af denne her J-rune, som viser, at man måler tiden, hvor mange år. Den anden rune her, den hedder Nød, og den illustreres ved en tråd, der bliver skåret over. Og det vil sige, at livet bliver begrænset, og måske dør man. Det er meget spændende, at man også i den nordiske mytologi har de 3 kræfter i livet. Man har jo de 3 norner, skæbnegudinderne, og de har de samme egenskaber. Den ene, som hedder Urt, frembringer livets tråd, og den anden, som hedder Verdandi, det betyder at blive, den måler tråden. Og den tredje, som hedder Skuld, den skærer tråden over. Det betyder, at den begrænser livslængden. De er jo meget senere, den nordiske mytologi, og det er meget interessant, at de allerede i jernalderen havde de samme idéer i runerne. Er du tit stødt på, fordi nu har du undersøgt om nordiske og østens religioner, at der er mange sammenfald? Ja, det er forunderligt. Specielt det med, at der er de 2, den ligesom positive og negative, eller vi kan også sige den afgivende og modtagende kraft. Det, som man kender her, for eksempel hos nornerne, det er det samme, man kender i yin-yang-symbolet, som er mere kendt, hvor yang jo er den givende kraft, og yin er den modtagende kraft i livet. Så derfor er også her både østens religioner og den nordiske religion. Hvad får du ud af at lave de her figurer og runer? Jeg synes jo, det her med, at der er forskellige sider i livet, det er jo en livsvisdom, som man, og jeg synes, det er rart at kunne, i det øjeblik, jeg frembringer selve figurerne, så er det jo ligesom at komme ind i den idéverden, som man kan leve sig ind i. Og der er altså virkelig meget at hente, hvad det angår altså læren om naturen og menneskesjælen i de gamle forestillinger, jeg har fundet det her. Ja, når jeg er kommet igennem
vestsiden af runekredsen, så kommer det er jo døden, og så kommer jeg ind i de døde sjæles rige, og det her har jeg taget en masse drivtømmer hernede fra stranden og malet dem lidt, og de symboliserer så de døde sjæle. Det er ligesom drivtømmeret, det kommer jo, har oplevet en masse og har dermed medbragt en slags sjæl, som kommer så frem her, når vi står her. Det siger i hvert fald mig noget. Ja, når man kommer her til haven, så kan man sætte sig forskellige steder, blandt andet her i den her pavillon. Man kan også købe en kop kaffe, hvis det skulle være. Den her pavillon, den kalder jeg Thors pavillon. Og det er fordi Thor, han beskytter os mod naturkræfterne. For eksempel mod regn og sol kan pavillonen beskytte. Og Thor er der billede af her nede foran, og op på toppen af pavillonen har jeg lavet Thors hammer. Det er jo lynet. Thor var jo tordenguden, og han kæmpede mod jætterne. Jætterne, det er i virkeligheden naturkræfter. Og der var for eksempel jætten mod syd, den vej. Det var ildjætten, der havde varme og ild. Og mod nord var der luftjætten. Han hed nogle gange ligesvælger. Og han repræsenterer altså kulden. Sydjætten, som var altså repræsenterede varmen, han hed surt. Og sådan var der 4 elementer, som Thor skulle holde i styre og holde i skak, så de ikke skabte ulykker i menneskenes verden. Det var så alt for os i den her omgang. Tak for nu og på gensyn.